Det var ret, du havde tid til at snakke med os. Ja, men jeg kunne lige klemme jer ind. Egentlig skulle jeg have været ude og spille golf her til morgen. At det, vi gerne ville snakke med dig om... Snakke? Det må være... Jeg tror sgu stemmebåndet er rent lige ind i en stormfuld tvebakker. Ja. Vil du have en øl? Altså, egentlig drikker jeg ikke mellem 12.30 og halv 1, men når du nu presser på... Arno, jeg har gået og tænkt lidt. Tillykke med det. Grunden til, at jeg gerne vil tale med dig, er, vi vil gerne vide, hvad dine to drenge, Timo og Ralf, lavede i tirsdags. Ja. Ja, selvfølgelig. De sad og spillede kort med mig hele dagen. Det er sjovt, for det siger de nemlig, at de ikke gjorde. Ja, hvem fanden har det så været? Jeg blev blanket fuldstændig af. Ja. Jeg vil gerne høre, om du har kendskab til, hvad dine drenge egentlig går og laver. Prøv at høre her, altså... Jeg pisser regelmæssigt i bukserne, hvordan du er, jeg skulle have styr på 2 voksne drenge, og ikke engang jeg har styr på mit eget vand. Apropos vand, den båd, der står i dit navn, hvor har du den fra? Hvis du tror, du kan sidde her og udfrit mig bare for et par bajer... Altså, vi spørger dig bare pænt, om Nej, ikke du I spørger mig ikke bare pænt. I regner mig for en usel luder, der vil gøre alting for en skide bajer. Ja, det må du undskylde. I orden. Er der en bajer mere? Det er jo ikke rigtigt.